Og i øjeblikket så er vi i gang med et PG-modul, der hedder IT og mediepædagogik, og nogle af de ting, vi har diskuteret, det er, hvordan vi får implementeret IT og medier i det hele taget på skolerne. Ikke bare til eleverne, men videre lærerne til eleverne. Og en af de væsentlige områder, en af de væsentlige løftestænger, som vi har diskuteret meget, det er, at hvis der skal løftes noget på området, så handler det også om, at vi får prøveformen ændret, sådan så man ikke arbejder hen imod nogle prøver og test, der ikke svarer til det, man egentlig skal ude i det virkelige samfund. Undervisningen skal spejle det samfund, som eleverne skal ud og være en del af, eller er en del af, og prøveformerne skal spejle undervisningen. Og vores erfaring er tit, at ændrer man prøveformerne, så er det faktisk også undervisningen, der tilpasser sig prøveformerne. Sådan har det meget været i løbet af det sidste år, hvor der har været mange tests og mange, hvor prøverne er blevet skærpet yderligere, så er der har vi set allerede tiltag fra de små klasser i indskolen mellemtrin, at man sikrer, at undervisningen peger mod de mål, der er i sidste ende, 9. klasse afgangsprøve. Ja, og det at man har nogle 9. klasse afgangsprøver, som i virkeligheden er ret snævre i forhold til, hvad man skal ud og bruge i praksis i sit virke, når man er færdig med skolen og i uddannelsessystemet osv. Det gør, at man som lærer kommer til at filtrere en hel masse ting fra i sin undervisning, fordi man er så fokuseret på at opfylde de her snævre prøver, at der er en masse af hele det der dannelsesaspekt, som man ikke får med. Og det er jo i virkeligheden vigtigt, hvis vi skal gøre børnene til nogle livsduelige mennesker, der kan begå sig i samfundet, at vi så ikke arbejder mod et snævert mål, men arbejder mod nogle meget bredere mål. Kan jeg lige få jer til at præsentere jer selv en gang til? Jeg hedder Karen Tøls Andersen, og jeg er lærer på Torstedskolen i Horsens. Jeg hedder Nina Havbro Juric, og jeg er lærer på Niels Ebbesen skole i Skanderborg.